det er nogle gange rarest at stå på ski, hvis man kan have det meste af kroppen inde i bukserne. Idrætsfolk påstår, at jo bedre man er i form, jo mindre er risikoen for at få skader. Det er noget for vrøvlet sludder. Det er der intet statistisk belæg for. Den holder ikke. Men der er en anden grund til, hvorfor det godt kan betale sig at løbe nogle ture om sommeren. Det er en grund, der er økonomisk. Det er nemlig sådan, jo bedre man er i form, jo billigere er skiferien. Et regnestykke. En skiferie koster ca. 5.300 kroner. Lifterne har åbnet i gennemsnit 7,5 timer om dagen. Vi trækker 1,5 time fra til liftkø, kaffedrikning og venten på svigermor. Det er 42 timer. Divideret med 5.300, det giver en timepris på 126 kroner og 19 øre. Men har man en krop som en doven søpølse, så holder man længere pauser. Man går tidligere hjem. Man tager ikke den første lift. Der ryger måske 1,5 time til. Det lyder ikke af meget. Men timeprisen, den stiger med 26% til 170 kroner og 96 øre. Ergo, er man fattig, så skal man være i form. Nu er det heldigvis sådan, at jeg bliver betalt for at stå på ski, så jeg behøver ikke være i form. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.